Hej folkens, og velkommen tilbage til min ekstra kanal. I dag der står jeg simpelthen ude i stormen Karl. Og jeg må undskylde, hvis det larmer lidt ved lydkvaliteten, fordi det blæser sindssygt meget. Det er 14 meter i sekundet herhjemme. Så hvis jeg stiller en bordtennisbold, så vil den ryge 14 meter. Det er næsten herfra. Og så derovre. Så det er fandme meget. Og ja, det skal blive højere styrke i nat. Nat skulle der komme en hel storm. Så jeg advarer bare lige. Det blæser sindssygt meget ude. Så jeg tror hellere, jeg må se at gå ind i min hude. Ja, hej, det er ellers godt. Jeg håber jeg i hvert fald, I har. Jeg håber, jeg overlever stormen. Det blæser. Det er træls. Men sådan er det jo. Vejret. Det blæser her. Men ja, jeg håber, I vil se med på den video her. Læs den video. Jeg tror, jeg lige løber ud her. Fyv her, det blæser fandme meget. Jeg vil bare lige sige, det er jeg glemt. Jeg føler ikke glemt at sige. Jo, til jer der, hvis I er, hvis der er nye med her på kanalen, så vil jeg meget gerne smide et like, smide en kommentar, subscribe. Det var vildt dejligt. Og like den her video her, for at jeg, like den her video, for at jeg vise, at jeg, at Danmark nok skal overleve storm. Du må også dislike videoen. Du skriver du kan dislike videoen. Jeg synes, jeg kan høre din mening om hvorfor, at du ikke, hvorfor du ikke vil støtte Danmark for storm. Fordi hvis I liker ikke også, sådan det hedder, er I med til at støtte Danmark, at Danmark ikke bliver oversvømmet, eller nogle bygninger går i stykker i Danmark. Det er I med til så. Ja. Jeg håber bare, at I vil nyde videoen. Så er vi så med her. Jeg bliver sådan nødt til at stoppe. Fordi vi ved, at det blæser sindssygt meget. Jeg ved ikke helt, om man kan se det. Det er lidt grå skyder. Jeg skal se, hvad I kan finde. Derovre i hvert fald. Der er i hvert fald nogle grå skyder. Jeg ved ikke helt, om man kan se dem. Det er deroppe. Der er skide grå skyder. Jeg kan også høre det trusen i baggrunden, som ellers jeg kom ind. Men her folk, så sige så med. Du kan huske at smide et like og subscribe for flere videoer. Du måske dislike videoen. Skriv dig ned i kommentaren, hvor får du disliker den. Så kan jeg gøre bedre i næste video. Så med en lille kommentar, det er altid hyggeligt. Der er et link til min main channel, min gaming kanal og min lillebrors kanal nede i beskrivelsen. Husk at tjekke min lillebrors kanal ud og gå ind og like alle hans videoer. Det tror jeg, han vil blive mega glad for. Og ja, som sagt, hvis I liker ikke også, så er I med til at støtte Danmark mod stormen. Det hører jeg spørge alt det, jeg havde at sige. Så sig så meget, folkens. Er det godt? Hej.